Onsdag står i landsholdets tegn, og vi bringer flere reaktioner oven på aftenens test fra Aalborg, hvor Chile gæstede de danske drenge. Det danske landshold spillede tirsdag aften den anden testkamp forud for sommerens VM-slutrunde i Rusland, da Chile lagde vejen forbi Aalborg. Dagen derpå bringer vi en masse reaktioner fra den danske lejr, inden de VM-aktuelle spillere igen vender hjem til deres respektive klubber i ind- og udland. Danmark spiller deres to sidste testkampe i starten af juni mod henholdsvis Sverige og Mexico, og kort efter letter flyveren til slutrunden i Rusland. I påsken ruller bolden også massivt i de danske division, og onsdagen bliver således også brugt på en række optakter til kampene, der afvikles skær torsdag og anden påskedag. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.